God morgen alle sammen. Det er mandag. Vi skal i vuggestue. Det er vi på vej til. Vi kom et minut for sent ud af døren. Jeg tror lige, vi når det. Hvis vi ikke gør det, så er det rip. Men der er muligt lort med tog med busserne, så de har ude at sige sådan, hvis du skal nå et eller andet med en anden bus, så tag en bus før det, fordi der er forsinkelser på det hele, men vi kan ikke sige hvilken. Men heldigvis er den bus, vi tager nu her, den skal vi sidde i. Vi skal ikke til at skifte nogen bus inden på banegården eller noget, den kan vi bare køre videre med. Så det er meget rart. Nu skal vi i hvert fald bare lige op og få hende havlevand i Vuggi, og så ved jeg ikke rigtig, hvad det skal. Jeg skal lige lave nogle opkald og sådan noget, og ja, finder vi ud af. Men lad os komme afsted. Lad os stige afsted. Freja afleveret. Nu smutter jeg lige op til Mathias, så dem må lige se, hvad folk de laver. De er sikkert ikke større ved nu. Så er vi lige taget ud for at købe noget mad. Jeg er sulten. Skal vi købe noget mad? Mhm. Er du også sulten? Jeg er sygt sulten. Okay. Og jeg skal lige op og købe nogle sko til Freja. Hun har smadret sin andre. Eller hun er ikke smadret, men altså hendes andre. Men det er ikke sommerskoagtigt, de er ødelagt, fordi de har fået sand. Idiot. Fuck, det er kåret, mand. Heroin training. Den skal mit barn have. Jeg bare tage den selv. Fuck det. Fuck det, kok. Hvorfor er der ikke nogen, der har sagt noget? Ja. Det kan altså godt lige være heroin i stedet for heroin. Åh, de havde ikke de der sko her. Vi skal ned her. De havde ikke de sko her, så vi må kigge i en anden H&M. Men det må vi lige gøre på vej tilbage. For det gider jeg ikke endnu. Nå, nu er vi ved i begge H&M, der er i Odense, og der var ikke rigtig nogen af dem, der havde de sko. Eller der var ikke nogen af dem, der havde de sko, så det må hun vente med. Hun har lige heldigvis masser af andre sko. Nu skal vi ind og have sushi. Ikke akidobiluskultur. Og det lyder fint. Vi skal have et eller andet frød i. Focaccia. Nej, det har de sgu da her. Nå, klokken er da blevet 15:15, og jeg vil have en Freja for rukkeren. Hvad hedder det? Jeg fik lige en skraver op på Mathias' seng. Så jeg har ikke gjort i hovedet, men der var lige wow. Jeg går bare op der og sådan, fuck, jeg skyder døren og sådan noget. Men det var bare rart lige at få en skraver morfar. Få en farfar, få en morfar. Men lad os komme og få hentet hende, og lad os komme hjem ad. Jamen, jeg elsker det der med bussen, den venter på en. Og lorteskø, mand, af en chauffør. Jeg kunne bare se, at jeg kommer løbende her med en barnvogn. Nej, vi holder slet ikke ind. Vi burde nok lige bare lige holde et minut, men nej. Lad os bare køre videre. Og nu kan jeg nå hele vejen op, imens hun holder det i den kø der. Fedt, mand. Mega fedt. Hold kæft. Og altså bussen, der kommer en ny en her lige om 10 minutter, men nu går vi lige Netto i stedet for. Og så går vi bare ned til banegården. Går vi ned til Netto og køber noget at drikke. Fordi Freja, hun er dirty. Nemlig. Så lad os komme ned og få noget at drikke til hende. Så er vi snart hjemme. Dejligt.
forputtet Freja. Jeg har lige lavet hendes madpakke. Jeg vil sætte mig til at redigere den nogle Playbo-video, vi filmede for noget tid siden. Den er altså ikke fået lavet færdig, så den vil jeg lige få redigeret. Så skal jeg redigere vloggen her, men jeg vender stærkt tilbage lige om lidt igen, når jeg lige har fået redigeret lidt. Yes! Så er den video ved at gemme ud, og så vil jeg lige hurtigt lave noget eller andet mad. Jeg tror, jeg tager noget. Jeg har købt noget hytteost, og så vil jeg putte noget sild, skulle jeg sige. Det bliver nok ikke. Noget hytteost, tror jeg, vil af, og så vil jeg redigere vloggen, når jeg har lagt den der video op. Ja. Så ja, nu har jeg lige fået redigeret den, er på vej ved at gemme ud. Det ser flot ud, ikke? Den skal I glæde jer til at se. Det kan være, den allerede op. Jeg ved ikke, om jeg lægger op i morgen. Hvor fanden skal man ikke bare gøre det? Fuck nu det. Jeg lægger dem op i morgen. Det tror jeg. Som så i dag, når I ser den her, hvis I ser den på dagen. Ja. Jeg har fået redigeret, det så jeg sagde også sidst, tror jeg. Men jeg har fået lagt det op. Og en planlagt til i morgen. Kommer op samme tidspunkt som den her vlog gør. Jeg vil få redigeret den vlog her. Klokken den er 11. Så jeg vil lige få redigeret. Jeg vil få den redigeret. Og få den gjort planlagt, så den er klar til i dag, når I ser det. Ja, okay, i morgen. Og så, ja. Så vil jeg gå i seng. Vi skal tidligere i morgen, fordi vi skal igen i vuggestue med Freja. Men ja, vi ses i morgen. Tak fordi I så med. Jeg håber, I nød at se med. Og så håber, I vil se med igen i morgen. Ja. Vi ses. Hej.